mand, der war verkehrte Minde und kam zu København i fjor. Siggen hendes øjne kunne skinne, hendes tænder var som perlemor. Hun var slank og rank, og jeg vil antage cirka 20 tommer i figur. Og jeg gik på livet med Amanda, hver gang hun havde udgangstur. Og jeg gik på livet med Amanda, hver gang hun havde udgangstur. Skæbnen kommer, når man mindst den venter. Hør nu bare, hvad der mig hent. Sidste søndag traf vi en bekendter, og Amanda sagde, han var student. Med et smil tog han sin hat galanta, og Amanda smilede igen. Og så præsenterede Amanda mig studenten som sin barndomsven. Og så præsenterede Amanda mig studenten som sin barndomsven. Så vi fulgtes af til Esplanaden. Det var lummerhed den formiddag. Og ved pavillonen spurgte raden, om vi skulle lille bæger tage. Og der just der var en tom veranda, og som sagt, det var et dejligt vejr, blev vi herre enige med Amanda om at tage den lille genstand der. Blev vi herre enige med Amanda om at tage den lille genstand der. Efterhånden fik vi noget at drikke. Jeg kan ikke huske, hvad vi fik, men jeg husker nok, at jeg fik hygge og gik uden for et øjeblik. Men da jeg kom ind igen, jeg fandt dig, der var ganske tom ved vores bord. Der var ikke skygge af Amanda, af studenten heller ikke spor. Der var ikke skygge af Amanda, af studenten heller ikke spor. Ach, nu er min lykkestjerne dalet, ranet af en medicinstudent. Han er på kommunehospitalet. Og derinde er jeg ikke kendt. Derfor spørger jeg, tror de det er sandt, at læger over kød og blod har ret? For når jeg så hedder min Amanda, er hun kanskje blevet til skelet. For når jeg så hedder min Amanda, er hun kanskje